Velkommen til. Vi glæder os til at arbejde for dig. Tak. Uddannelse, det skal være en folkesag. Det skal være alle danskeres mål at arbejde for at bringe kvaliteten af vores uddannelser helt op i international Superliga. Og jeg ved godt, det er ambitiøst, og der er blevet sagt meget om Superliga. Men det er også nødvendigt. Danmark skal være et mekka for forskere fra hele verden, og et uddannelsesmæssigt slaraffenland for de studerende. Og det kræver, at alle parter er med til at løfte. Vi lever af at være de ypperste til det, vi gør, og vi lever af på mange områder altid at være et skridt foran. Så vi skylder os selv og hinanden at skabe et af verdens bedste uddannelsessystemer og skabe de bedste uddannelsesforhold, som vi overhovedet kan komme til for vores studerende, for vores undervisere, for vores offentlige sektor og for vores erhvervsliv.